Hej. Mit projekt handler om paracetamol, og de kunder, der kommer og køber det på apoteket for kroniske smerter. Jeg oplever, at mange af de her kunder, de kommer ind og giver udtryk for, at de faktisk ikke synes, at medicinen virker, som de ønsker. Og når jeg så begynder at snakke med dem om, hvordan de tager medicinen, så viser det sig ofte, at de tager egentlig ikke den mængde tabletter, som de har aftalt med lægen. Når jeg så fortæller dem, at de må faktisk gerne tage de her 6-8 tabletter, som de som regel har aftalt med lægen, og at det ikke er farligt, så siger de fleste 1000 tak. Det var jeg ikke klar over, så det er jeg glad for, at du fortæller mig. Og det undrer mig egentlig lidt, hvorfor jeg oplever, at der er så mange, der ikke tager deres medicin, som lægen egentlig har anvist, når de egentlig ikke oplever god effekt af den. Så det vil jeg gerne grave lidt mere i. Derfor satte jeg mig for at finde ud af, hvor mange af de her kunder vi egentlig har på apoteket. Altså hvem der kommer ind og oplever dårlige effekter af deres smertestillende paracetamol, men som samtidig ikke tager medicinen som ordineret af lægen. Så jeg lavede et digitalt spørgeskema, som mig og mine kollegaer udfyldt over 2 uger. Det var meget simpelt. Vi skulle spørge kunderne, hvordan de synes medicinen virkede, og så skulle vi spørge dem, hvis de sagde, at de synes ikke det virkede så godt, så skulle vi spørge dem om, hvordan de tog medicinen. Og i den forbindelse fandt vi ud af, at 1 ud af 5 af de kunder, der kommer ind og køber smertestillende paracetamol til sig selv for kroniske smerter, de oplever ikke en god effekt, men de tager altså heller ikke det her paracetamol, som lægen har anvist. Det synes jeg er rigtig mange, 1 ud af 5, og jeg synes det viser, at vi på apoteket har en vigtig opgave i at tage fat i de her kunder og få snakket med dem om deres medicin, hvordan det virker og hvordan de tager det. Især nu, hvor farmakonomerne kan komme lidt mere på banen i forhold til medicinsamtaler, der har vi en vigtig opgave i at få fanget de her kunder og få snakket med dem, så vi forhåbentlig kan optimere deres smertestillende behandling.